Glædelig solskinsdag. Jeg har valgt at anmelde Kenneth Bøgh Andersen Tempus Fugit. Så nu taler jeg det. Jeg har ikke haft latin i mange år, så jeg ved ikke, hvad man udtaler. Vi siger, den hedder Tempus Fugit. Den handler om en dreng, der hedder Victor, som finder et lille lommeur en dag på efter skole. Han finder ret hurtigt ud af, at det her ur, det er lidt specielt. Det kan nemlig spole tiden tilbage. Dog er der begrænsninger. For eksempel er det kun en time, han kan spole tilbage, så han kan ikke bare lige spole et par år tilbage og sige, det vil jeg ændre det her. Men med det her ur, der kommer en forfærdelig masse magt, som han har lidt svært ved at styre, og samtidig med, at han skal finde ud af, jamen, hvordan skal han bruge det, og skal han bruge det? Skal han misbruge det? Skal han ikke misbruge det? Der kommer en utrolig masse magt med det, og han bliver sådan lidt kuldret oven i hovedet, fordi at med magt, der bliver man altså sådan lidt mærkelig. Tror jeg, vi kan sige med alle de film, man efterhånden har set med folk, der kommer til magten. Den er ikke ret lang. Den er på, skal vi lige kigge, 75 sider. Så den er ikke lang, og det er store bogstaver. Så den er jo ret hurtigt at læse, men den er rigtig sød, og den er rigtig god. I og med at jeg siger, at den er sød, det er fordi, der er noget familie i, som gør, at Victor han tager de valg, han gør. Den slutter på en rigtig, rigtig sød måde. Og jeg har lidt svært ved, hvad jeg egentlig skal sige om den, fordi som sagt, den er ikke så lang, så man kommer ikke så dybt ind i karaktererne. Men jeg synes, det er typisk for Kenneth Bøgh Andersen, sådan en bog her. Jeg har efterhånden læst nogle stykker med ham, og jeg synes, han skriver rigtig, rigtig godt, og jeg glæder mig rigtig meget til den næste Djævlekrig-bog udkommer i oktober, tror jeg nok. Det er i hvert fald i efteråret. Efteråret forbinder jeg med oktober, for der er fødselsdag. Men i hvert fald i efteråret. Jeg mener, jeg har læst et sted det i oktober, men jeg er faktisk ikke sikker. Jeg bliver lidt i tvivl, nu jeg sidder og snakker om det. Det er lige meget. Men jeg er rigtig glad for Kenneth Bøgh Andersen, og er blevet rigtig glad for ham. Og jeg synes, det er en typisk bog for ham. Jeg vil ønske, den havde været lidt længere, sådan at man havde fået lidt mere dybde i med Victor, og hvem han egentlig var før det her ur. Man får sådan lidt en idé om det, i og med at man følger ham i skolen. Men så alligevel ikke. Ja, igen, jeg har lidt svært ved, hvad jeg ellers skal sige om den. Den har et sjovt cover, et spøjs cover, som faktisk først giver mening, når man er færdig med bogen. Altså den her hånd, der er illustreret på forsiden, den gav ikke rigtig mening for mig, at jeg tænkte, hvorfor er det en skelethånd, der holder det ur her, og ikke bare en almindelig hånd. Men det giver selvfølgelig mening, når man har læst bogen. Ja, jeg ved ikke rigtig, om der er mere at sige, andet end, jeg synes, den var god, den var rigtig hyggelig, og jeg håber, at de andre, der har læst dem, også synes det. Jeg kan i hvert fald godt anbefale den videre, og ikke mindst andre af Kenneth Bøgh Andersens historier. Djævlekrigen er en fantastisk serie, og Antboy er også en rigtig, rigtig god serie, den har jeg også læst. Julemands død. Han har skrevet mange gode, det er bare et par få af dem, og det er nogle af dem, jeg har læst. Jeg tror, jeg vil ud og nyde solskinsvejret, så jeg håber, I får en god dag, og I hygger jer, og bare nyder, hvis I har fri. Det har jeg. Dejligt. Så god weekend, nyd vejret, og have det godt så længe. Hej hej.